Det sidste, vi har på programmet, er fodbold, og det drejer sig selvfølgelig om herrenes serie 1. Munkebo ligger på tiden på en tredjeplads med 39 point, samme pointantal som topholdet har. Og dagens modstander, Sydlangeland, ja, de ligger under nedrykningsstregen. Så hvis Munkebo skulle bibeholde topplaceringen, ja, så galt det en sejr. Stillingen, den taler sit tydelige sprog. Det var et tophold, der tog imod et bundhold på Munkebo stadion i søndags. Munkebo lå på en del førsteplads med tre andre hold. Og Sydlangeland, ja, de havde ikke vundet siden den 19.6, hvor de vandt 2-1 over ØB. Og kun 2 point i efteråret taler sit tydelige sprog. I øvrigt er de hentet fra Sydlangeland mod Tåsinger og Schamp. Munkebo er altså 5 sejre i rap i turneringen her i efteråret. Men det var Sydlangeland, der lagde bedst ud her, hvor der Morten Christensen, men Michael Christiansen lader. Efterfølgende, ja, der er det Per Dam fra Sydlangeland, der sparker lige over. Men det blev til en bedre start for bundholdet end for topholdet. Her er der godt spillet 24 minutter, og det er Jesper Hansen, der sætter hovedet på. Og det gør han midt i et meget passivt Munkebo-forsvar. Selv målmanden Michael Christiansen ser meget skidt ud i den situation. De er totalt passivt dernede, og fuldt fortjent, så har Jesper Hansen bragt Sydlangeland foran 1-0. Det var jo sådan, at Sydlangeland også slog Munkebo i foråret. Dengang var det på Sydlanglandsbane med 4-2. Munkebo forsøgte at svare igen. Her er det Jakob Graves igennem, men Mark Møllmann får lige reddet for Sydlangeland. Minuttet før pausen, ja, så er det et forsøg fra Claus Lillesø, men det går desværre for Munkebo over mål. Efter pausen, ja, der fortsatte det dårlige spil fra Munkebos side af. De kunne ikke få tingene til at hænge sammen. Her er det Jakob Graves, som ikke formår at afslutte tæt på det lille felt. Og det var der alt for mange situationer. Til gengæld, ja, så kunne Sydlangeland, når det var, at de skulle. På den regnværsvåde bane, ja, der stod Sydlangeland absolut bedst for det hele. Og her er det Mathias Thomsen, som sluger sin egen målmand og sender Morten Christensen helt alene igennem. Skidt Munkebo forsvarsspil af manden, der var kommet med på et afbud fra Michael Jørgensen. Jørgensen måtte melde afbud aftenen inden opgøret her. Og Mathias Thomsen var så indkaldt i stedet for. Men det var ikke nogen succes, specielt i den situation her. Munkebo må stadigvæk undvære Michael Carlsen og Michael Andresen, som begge er ude med fodskader. Efter 66 minutter, Jakob Graves får en stor chance, men det bliver ved hans 19. sæsontræffer i denne omgang. Jeg skal lige se, hvor tæt Munkebo egentlig var på. Her er det Rune Lambert, der er en halv meter fra at sætte ude på, og så i stedet for, ja, så går det galt i den anden ende. Michael Christiansen redder dog i denne omgang. Han har spillet 67 minutter. Stadigvæk Munkebo forsøger sig, og her er det både Rune Lambert og Tommy Pedersen, der kommer for sent til at score på det indlæg. Og pendulet, det svinger jo som ofte stærkt i fodbold. Vi følger situationen. Munkebo har altså lige haft en stor chance. Og i stedet for op i den anden ende, Morten Christensen og forbi Michael Christiansen. Og så scorer han sit andet mål. Og han gør det altså til slutresultatet 3-0. Så er Munkebo også udspillet på kryds og tværs. De har mistet 6 point til det hold, der ligger næstsidst i rækken, nemlig Sydlangeland i denne sæson. Det satte lidt kog i temperamenterne. Her er det Daniel Olsen, der er ved at komme op og tottes med en Sydlangeland-spiller. Det er nummer 6, Johnny Hansen, men dommeren har styr på den situation.
Det sidste Munkebo forsøg, ja, det kommer efter 82 minutter. Det var Jakob Graves, men symptomatisk forbi mål. Og til slut, ja, så kan Tommy Pedersen så blive præsenteret for det gule kort. Alt i alt taber Munkebo opgøret mod Sydlangeland med 0-3. Og der er nu lange udsigter til fodbold, som Claus Udengård vil forklare om et øjeblik. Jamen, jeg har jo selvfølgelig haft tid her, mens sådan kampen til at gå og tænke over tingene, og må jo konstatere, at nu er det tredje eller fjerde gange, vi har ligget nummer et. Og hver gang vi gjorde det, har vi tabt stort. Det vil sige, at min konklusion er jo, at vi er ikke på ret til at spille fynsidig fodbold i Munkebo. Vi er et godt sæthold, der kan være med til at præge rækken, og det må være det. Altså, vi har ikke det mentale, der skal til at spille fynsidig. Hvis man kigger på det spilmæssige, hvor er det så, I ikke slår til i dag? Jamen, det er mentalt. Spillerne bliver nervøse, de stivne i spillet, og det går for langsomt, fordi jeg tror, de tænker for meget over, at vi ligger nummer et. Ja, for egentlig så burde man jo sige, at i Sydlangelands tempo, der burde man jo nok kunne være med, når det gælder om at spille. Jamen, det kan vi også normalt, og vi har jo trænet utrolig godt og har ikke tabt i 5-6 uger. Så det må være mentalt. Altså, jeg ser derhen, at det er mentalt, og når vi ikke er klar til det, så tager jeg slet ikke tænke på, hvis vi spiller i fynserien, hvad det skal. Når nu vi kigger på, at vi kommer hurtigt bagud 1-0, eller kommer bagud 1-0 i første halvleg, og så i anden halvleg, er det en logisk konsekvens i anden halvleg, at de scorer to gange? Ej, altså det mål til 2-0 til jeg desværre ikke engang, fordi jeg står med ryggen til, men det hører det på en personlig fejl, ikke også? Og jeg vidste godt, hvis de først kom på 2-0, så ville det blive utroligt svært. Så det er som om, at vi har problemer mod Sydlangeland, men det er mentalt. Ja, for det var også det, der gik galt i foråret, ikke? I taber denne også? Ja, lige nøjagtigt. Altså, det er holdet, der har vundet 3 kampe i år, de 2 af dem mod Munkebo, som gerne vil fynsagen, og de er stort set rykket ud af rækken. Og så kan man også diskutere, om man har fortjent at rykke op i fynsagen, om man ikke engang kan slå et hold, der kun har 13 point. Skader. Der er Michael Jørgensen er skadet op til kampen her, og Michael Carlsen udenfor. Hvor meget betyder det i det her? Jamen, jeg kunne selvfølgelig godt bruge som undskyldning, at det betyder alt. Det er vores to allerbedste spillere her i efteråret, der har været væk. Men hvis vi ikke kan bære det med resten, vi har en bred trup, en god trup, og hvis vi ikke kan gøre det uden de to spillere, så har vi heller ikke fortjent at rykke op. Hvordan tager man som træner og bygger et hold op oven på sådan en fiasko næsten, som det her det er? Jamen, jeg gør det på tirsdag, der samler jeg spillerne, og så fortæller jeg dem om, at vi glemmer alle om at spille fynsidig fodbold. Og vi går ind og spiller en masse fodbold, sjov fodbold den sidste måned, og sørger for at slutte godt af. Og så vil vi bestræbe os meget på vores anden hold med op i serie 2. Og det må vi simpelthen være det. Det var så alt for i aften. Husk nu, resultater og stillinger kan som sædvanligt se på vores tekstside fra side 200. Tak for i aften. TV-sporten kan i aften præsentere dem for fodbold. Det skal dreje sig om topopgøret i Herrenes Serie 3 mellem Munkebo og Åsum. Og så skal vi tage et gensyn med gymnastikopvisningen, forårsopvisningen fra Munkebo Gymnastikforening 2004. God aften og velkommen til en ny omgang MLTV-sport her fra Munkebo Lokal TV. Som sagt, ja, så lægger vi ud med fodbold i aften. Men vi skal lige runde herrenes serie 1, inden vi går over og tager andenholdet, Munkebo Boldklubs andet hold, altså i herre serie 3. Munkebos bedste hold, de spillede nemlig på udebane i søndags på udebane mod ØB. Og de blev ydmyget på Østerbro Stadion. Munkebo tabte med hele 0-7. Munkebo var bagud 2-0 ved pausen, og i løbet af anden halvleg, ja, der scorede Bjørn Nauta 3 gange inden for 10 minutter, og så var Munkebos skæbne endegyldigt besejlet.
Det var en kamp, som Munkebo burde have scoret i. De havde mange chancer, understregede træner Claus Udengaard i et interview med Munkebo Lokal TV. Men til gengæld så var ØB uhyggeligt effektive på deres chancer, og det var altså forskellen på de to hold i en faktisk ret underholdende kamp, hvor selvfølgelig Munkebos tilhængere ikke havde så meget at være glade for. Så skal det dreje sig om herreserie 3 fodbold. Munkebos andet hold ligger jo i serie 3 og ligger PT på tredje pladsen. Der er altså chance for oprykning, og nu bliver alle sejl sat ind for at nå den oprykning til serie 2. Inden topopgøret mod Åsum, som et Åsum inden kampen var placeret som nummer 1, så fik MLTV Sporten en snak med holdets næster og i øvrigt også seniorformanden fra Munkebo Boldklub, nemlig Søren Carlsen. Søren Åsum, det er topopgør. Hvordan skal I takle den kamp her? Jamen, vi ved, at de er fysisk stærke, og så har de Per Schack med frem, som løber på alt, og han er giftig. Og det er først og fremmest, at jeg tror, de spiller på noget kontra. Fysik kontra. Og der skal vi kontra dem spille en god gang fodbold. Nu jeres hold, hvordan vil du betegne det hold, I har i år? Jeg betegner det som rigtig godt. Der er en god blanding af nogle unge og nogle lidt ældre, og så mig. Men altså, jeg synes, det er en god blanding. Mm-hmm. Og så både lidt teknisk fodboldspil og lidt hurtigt og lidt langsom, og sådan, men en god blanding i det hele taget. Nu har du været med i mange år. Hvordan er det her hold kontra det, og det fodbold, der bliver spillet på det hold her, kontra det fodbold, der er blevet spillet førhen? Jamen, det hele går lidt stærkere. Det er lidt mere fysisk betonet. Og på det hold her vil vi gerne spille fodbold. Men det er ikke altid, man kan få lov til det. Hvad forventer du dig af kampen i dag? Bliver det en meget intensiv kamp? Det tror jeg. 100%. Et blik på stillingen afslører, at Munkebo kan komme helt op på en af de to pladser, som giver chance for oprykning til serie 2 ved en sejr over Åsum. Men kravet er næsten også en sejr, i hvert fald en uafgjort. Et nederlag vil være meget, meget dårligt for Munkebos chancer i oprykningskampen. Og Munkebo lagde også ud derefter. De var i hvert fald bedst i de første par minutter. Det er Rune Hansen. Og Lars Hansborg får kampens første tilbud. Der skulle være godt blå 2 minutter. Ja, så var Munkebo tæt på igen. Patrick Hansen. Og så er det lige Anders L. Larsen, der får reddet den bold. Men altså, som sagt af Søren Carlsen, så er Åsum utrolig giftig op foran. Det skal vi få nogle eksempler på om et kort øjeblik. Vi lader bare båndet køre. De to hold mødtes jo i foråret, dengang vandt Åsum med 4-0, lige af fi, og så bolden frem til Per Schack, og så bomber han den bold i nettet. Netop det, som Søren Carlsen havde frygtet inden opgøret, nemlig Per Schack op foran. En chance, et mål. Det er Søren Larsen, der ikke kan følge med. Og Per Schack er meget træfsikker derudfra. Jakob Klokker chanceløs. Ja, det er Søren Carlsen og Liafi i infight, og dommer Michael Hansen, han vil ikke tolerere noget hårdt spil, og han lagde en rigtig god linje. Jørgens Park, Brian Dongsager, og inden foran mål, der er det Per Schack, der er blot spillet 10 minutter. Nu fører Åsum med 2-0. Det var ikke det, Munkebo havde håbet på, da de kom ud til kampen. Nu bliver det for alvor svært, for nu kan Åsum bare grave sig ned. Og så skal Munkebo fremad. Er det 4 minutter senere? Per Schack igen. Og den havde Jakob Klokker ikke noget, hvis den havde inden for rammen. Men Munkebo gav ikke op og begyndte at sætte sig mere og mere på spillet. De fik efterhånden kontrol over midtbanen. Her der spillede 18 minutter Mathias Thomsen i samarbejde med Lars Hansborg. Og han har et rigtig godt højreben. Værsgo. 1-2.
så er der skabt forbindelse. Et godt højrebindshug af Lars Sandsborg. Det er han virkelig god til. Og det var starten på en rigtig god periode for Munkebo. Ja, det er Mathias Thomsen, der sparker i sidenettet. Så får Munkebo brudt. Og her er det Lars Hansborg med en svag afslutning. Men stadigvæk så var det de to Osum-angriber Liafi, Henrik Liafi og Per Schack, der var farlige i den anden ende på kontraangreb hele tiden. Og det betød, at Munkebo skulle passe meget på. Der var masser af nerve i kampen. Men til gengæld, eller heldigvis, havde man en rigtig stærk dommer i Michael Hansen. Her kalder han de to anfører sammen og siger, at det her det gider han ikke se på mere. Og så fik de klar besked. Og det var en fremragende dommerpræstation, vi var vidne til på Munkebo Stadion. Han formåede at sætte sig i respekt uden at bruge de voldsomme midler. Her er vi kort før pausefløjte, lang bold frem Jakob Frederiksen. Men det forbliver ved 1-2 ved halvleje. Det kunne holdene egentlig være rimelig godt tilfreds med resultatet ved halvleje altså. I anden halvleje, ja, der fortsatte billedet faktisk i den første del af halvlejen. Per Schack i gennembrud. Og så skal de se et film, et skuespil, som Per Schack godt kunne have fået et gult kort for. Men Michael Hansen valgte at lade kortet blive i lommen. 51 minutter er der spillet nu. Lang bold frem. Og her er det Mathias Thomsen, som får en gratis chance, efter at Hasse Frimuth har forsøgt at tage bolden med hånden, mens dommeren lå glimrende spillet fortsætte. Og det snærpede mere og mere sammen mod Osums mål, og samtidig så benyttede Munkebo sig altså en dobbelt udskiftning og indkom. Blandt andet en gammel kending fra Munkebo Boldklub, nemlig Henrik Bøhm. Han har ikke så meget luft mere, men han er en ganske udmærket offensiv spiller, hvilket vi skal få prøve på allerede her, minutter efter han er sat ind, og han er lige ved at gøre det til 2-2. Efter 65 minutter, ja, så sætter Per Schack sig igennem, og her er det netop hans marker foran Henrik Liafi, som kan score til 1-3, og så troede alle, at den kamp var afgjort. Se her, et godt træk af Per Schack. Og så ingen chance for Jakob Klokker. Men dem der troede at kampen var lukket og slukket, de fik sig noget at tænke over kort tid efter. Høj bold ind over. Lars Hansborg gør det til 2-3 på et fremragende saksesparksmål. Se her, bolden bliver lige vippet op. Jeg tror det er Rune Hansen der lige vipper den. Det er altså flot. Det er et af de flotteste mål, der er scoret på Munkebo Stadion i flere sæsoner, det her. Fremragende scoring af Lars Hansborg. Og der var der altså spillet 68 minutter. Og nu skal de følge godt med. 71 minutter. Det vil sige, at det her det er 22 minutter før tid. Og så er der straffespark på Patrick Hansen. Fuldstændig korrekt dømt af Michael Hansen, dommeren. Og hvem ellers end Lars Hansborg skal sparke muligheden for at lave sit tredje mål. Så er det uægte hat-trick i hus. Tre mål.
glimrende, køligt overblik af Lars Sandsborg. 3-3, nu er Munkebo med igen. Og det kan de faktisk godt tillade sig at komme hjem med. Men Per Schack får en kæmpe chance og en fremragende redning af Jakob Klokker herefter med et kvarter igen. Og så sker der noget bare minuttet senere, som måske får rigtig stor indflydelse på kampen. Uwe Peschardt. Og her er det Jakob Klokker, der får bolden, og Per Schack laver en glidende takling ind i ryggen på på Jakob Klokker. Fuldstændig umotiveret, og så uddeler han kampens eneste gule kort, Michael Hansen. Fuldt fortjent, 10 minutters udvisning til Jakob Klokker. Og så gik det stærkt. 4 minutter senere. Anders L. Larsen tager bolden. Og så er der klumpspil. Og så havner bolden hos Lars Sandsborg. Køl i inderside. Og så er stillingen 4-3. Alle fire mål signeret Lars Sandsborg. Det er mange år siden, der er en spiller, der har lavet fire mål i samme kamp på Munkebo Stadion. Men det skulle blive værre endnu. Usum lige blev fuldtallig. Inden foran Lars Sandsborg, og så står der 5-3. Hvem ellers end Lars Sandsborg? 86 minutter spillet. Munkebo er på sejrskurs 5-3. Og en drømmekamp af Lars Sandsborg. Han kunne næsten gå på vandet, se der. Bolden flyver lige så stille ind, uden chance for Anders L. Larsen. Og så er der spillet 2 minutter mere. Det er 88 minutter. Claus Bøje i gennembrud. Og inden for en mål. Mål nummer 6. Trøje nummer 9, tror jeg det er. Lars Sandsborg. 6. scoring. Det er helt fantastisk, det her. Nede med 2-0 efter 10 minutter. Og på bare 22 minutter er de gået fra 1-3 til en føring på 6-3. Alle 6 mål signeret Lars Sandsborg. Munkebo vinder og er dermed klar til et topopgør her i weekenden, nemlig på udebane mod Chang. Kampen om at blive nummer 1 i rækken. Ja, så er det holdt hårdt, eller hvordan ser du på kampen for løb? Jamen, jeg ser jo sådan på det, at igen, Per Schack kommer først i nogle nærkampe og sådan noget, og så bang, ind i kassen. Deres første skud på mål, ganske rigtigt. Bagud 1-0, går vi frem, som vi gjorde i foråret også, 2-0. Så får vi heldigvis reduceret sådan rimelig hurtigt efter det. Og så ligger kampen og vipper lidt, og alligevel synes jeg, de er farlige. Det er, hvor det er, de fører 2-1. Men så kommer vi i gang her i anden halvleg, hvor det så er, vi har det 2-1'en, og måske også lidt heldige, men vi er helt klart det bedre fodboldhold. Er I bedre form end dem? Fordi det virker ligesom om, at de er gispet noget efter luften. Ja, det burde vi være i hvert fald, og det, sådan ser det også ud. Når man kigger på starten, hvad sker der inde i hovedene på jer der, hvor I kommer bagud 1-0, og så lige pludselig står der 2-0? I er jo faktisk først fremme og har de bedste forsøg i starten, ikke? Jo, men det er typisk. Det er et kontrahold af rang, ikke? Og spiller på den måde, det er en lang bold frem til Per Schack, så løber her for alt og alt. Bang. Sådan er det. Nu her, den sejr i dag, er det fordi, at I er et tophold, og I virkelig har det her held som tophold, de nu skal have for at ligge oppe i toppen, at I kan gøre det i dag og score 6 mål mod Åsum? Ja, altså, vi har jo nok held, men jeg mener også, at vi burde være tophold, fordi altså, vi har et godt fodboldhold, og det burde kunne opmønte sig i, at man er i top 3 i hvert fald. Nu skal vi se frem mod de sidste par kampe her. Hvad bliver det her til? Hvad kan I drive det til? Hvis vi vinder næste uge, så kan vi ikke undgå det jo. Det kan vi faktisk ikke nu, tror jeg. Så det vil sige, at det hedder serie 2 næste år? Nej, vi selv. Så skal vi muligvis spille om det jo. Ja. Men står det til dig, så hedder det i hvert fald serie 2 næste år? Helt klart jo. Lars, kort og kontant, hvornår har du sidst scoret 6 mål i en fodboldkamp? Det har været som lilleputter eller andet. Det har aldrig været på seniorplan i hvert fald.
Hvad sker der egentlig i kampen her? Hvorfor kommer I så godt igen, som I gør? Jamen, det er, fordi vi tror på det hele tiden. Og så finder de uendeligt bagved det. I stedet for, at vi skal spille småspil, så skal vi have noget arbejde med foran. Og så kanterne kommer med til sidst der med Vok og Patrick over den anden side. Det er det, der gør det i hvert fald, fordi ellers så står vi bare dernede og spiller småspil og tager den, og så skruer de, eller bliver farlige i hvert fald. Hvor mærker du, at vindepunktet det kommer i den kamp her? Jamen, det kommer ved 3-3. Eller i 3-2, synes jeg, der er lidt opløsning. Men 3-3, det er helt klart, så er de helt væk. Og efter Per Schack, han ryger ud. Ja, vi spiller der på området til i dag, synes jeg. Vi kommer slet ikke frem til nogle ordentlige afleveringer eller noget. De kommer bare, eller det vil ikke sige, det er tilfældige afleveringer, men der kommer nogle afleveringer engang, men vi kan bruge til noget. Og det er så dem, vi skruer på. Dem vi får i dag, ellers det er ikke noget, vi kan bruge til noget. Det er noget, vi tager boldene, og det ene eller anden midtbane kommer ikke med, og vi tager andre boldene. Men man må sige, I er rimelig effektive, ikke også? Ja. Jamen altså, vi tager ikke kampen, og det gør vi, fordi vi får nettet op foran, og det er så heldigt jo. Nu vil jeg lige komme ind. Du scorer dit andet mål. Det er sådan et saksespark. Hvad sker der egentlig der? Altså, de andre de står over lidt på offside. Mener du, det er det? Jamen jeg ved, jeg kan overhovedet ikke se dem på offside eller noget, men jeg bliver bare derinde, og så kommer bolden, og så kan jeg kan ikke hætte den ind derudefra, hvis jeg står med ryggen til, så jeg prøver bare at sakse den ind. Og for det første rammer den ikke ret godt, og for det andet så tror jeg offside. Men da han fløjter, og jeg kan se det mål, så er det jo godt nok, ja. Så er der lige til sidst her, føler du ligesom, at du kan gå på vandet? Altså. Ja, men jeg kan lige så godt sparke den ind, jo. Jeg ved ikke med bøje, som den var gået ind, men jeg kunne lige så godt bare sætte foden på, for en sikker skyld, så var det mig, der havde nettet alle gangene, så var der ikke noget at snakke om. Hvad så, er det en klar anbefaling til førstehold nu? Nej, det er lige meget, fordi jamen, altså, førstehold, de har spillet det, de skulle i dag, kan jeg forstå, de har tabt dem i stort. Så jeg ved ikke, hvor meget de kan nå, men ellers så er det andet hold, der har spillet hele efteråret, jo. Og så, ja, så må vi se, hvad det kan blive til.